Jeg har startet med at skrive definitionen af differentialkvotienten op. Differentialkvotienten, det er hældningen på sekanten i et bestemt punkt. Vi har givet, at f for x det er lige med x, og her skal vi så først og fremmest lige løse f-mærke af den her formel, som er f-mærke af x er lige med 1. Grunden til, at det giver 1, det er, at når der bare står x, så kan man sige, at der er et usynligt et-tal oppe i potensen, fordi at x i første det er det samme som bare at skrive x. Så det vi gør, det er at rykke et-tallet ned foran x'et, og så minuser vi potensen med 1, så der faktisk står 1 gange x i 0, og x i 0 det er 1, og alt i 0 det giver 1. Så vi har 1 tilbage. Ja, så har vi funktionen for hældning på sekanten, som er AS, som er hældning på sekanten. Det er det samme som delta x divideret i delta y. Og for at vi nemmere kan regne det i hovedet, så har vi en anden formel, der ser således ud. Delta x her nu. Det vi så gør, det er at indsætte vores x'er på x'ernes plads, men i denne her funktion, der er vores x jo bare et x i stedet for eksempel et tal, så det kan man sige, det nærmest allerede står der. Så det vi gør nu, det er at reducere det her udtryk, og det gør vi først og fremmest ved at ophøre parenteserne. Ja, så kan vi så se, at her står der plus x0, og her står der minus x0. Så dem kan vi lade gå ud med hinanden, så det der kommer til at stå delta x divideret i delta x, hvilket er 1, som også var vores grænseværdi, når delta x er gående mod 0. Jeg beviser, at man kan differentiere en konstant gange en funktion ved at lade konstanten stå og differentiere funktionen. Hertil har vi en tretrinsregel, hvor det første punkt i tretrinsreglen det er at bestemme differenskvotienten. Og her har vi en formel, der ser således ud. Så det vi starter med at gøre, det er at indsætte vores funktion på x's plads, og vores funktion den er givet ved f for x er lige med k gange gx. Og det kommer så til at se sådan her ud. Hældning på sekanten, det er det samme som delta y divideret delta x. Og her sætter vi så vores funktion ind. Og det er så divideret med delta x. Når vi så har sat den ind, så er andet punkt i vores tretrinsregel at reducere udtrykket. Og det gøres sådan her. Og så skal vi lige huske at gange vores konstant på, som er k. Når vi ikke kan reducere den mere, så skal vi have bestemt vores grænseværdi. Og da vi ved, at g er differentiabel, så har brøken, altså grænseværdien, g mærke af x. Når vores grænseværdi ser således ud, altså at delta y divideret delta x
når delta y divideret delta x går mod vores funktion, ja, når det går mod vores funktion, det gør det fordi, at delta x, det går imod 0. Det kan vi lige skrive her. Ja, der var pilen, men ja. Fordi delta x går mod 0. Yes, så er det bevist. Jeg vil nu lave det andet bevis, hvor vores funktion er f for x er lige med ax i anden plus bx plus c. Det vil jeg gøre ved hjælp af tretrinnsreglen, hvor det første punkt i tretrinnsreglen, det er at bestemme differencequotienten ved at sætte vores funktion ind på x's plads i den form, vi har herovre. Først så er det hældning på sekanten, der står, og det er det samme som delta y divideret delta x. Og her kommer det til, at vi skal indsætte vores funktion på x's plads over i den der formel. A parentes x plus delta x. Minus yes. Her har vi så gennemført det første punkt i tretrinnsreglen, og det næste punkt det går ud på at reducere det her udtryk. Det jeg først vil gøre, det er lige at få hævet parenteserne og få det her til at ikke stå i anden mere. Eller sådan at parentesen ikke står i anden. Og det gør sådan her, og der skal lige stå divideret delta x selvfølgelig. Så det kommer stadig til at stå i parentes, men så står den ikke i anden mere. Det er det første dobbelte produkt plus det andet delta x i anden plus det dobbelte produkt. Ja. Ja. 2. Ja. 2x delta x. Nå ja, 2x delta x. Skru lidt opad, ellers er der ikke plads på tavlen eller noget. Den her parentes skal vi så godt hæve. Det kan vi så reducere yderligere ved at hæve den her parentes, og det gør vi ved at gange ind på alle led i parentesen. Plus a delta x i anden plus, det kan vi også skrive sådan her, 2 ax delta Ingen parentes. Ja. Og nu skal vi så reducere den yderligere. Der ser vi først, at den her ax minus ax, eller ax i anden minus ax i anden, dem kan vi bare fjerne, fordi de ligesom går ud med hinanden. Ja. Og bx
plus bx og minus bx ud med hinanden, plus c, som der skulle stå der, ja, og minus c går ud med hinanden. Og Prøv at skrive det rent. ja, prøv lige at skrive det rent og sådan noget. Jeg skal sige det, er det nemmere? A delta x i anden. A delta x i anden plus. Delta x. Den er ude. Plus b delta x. C delta x. Det er det. Divideret med delta x. Her, der skal lige være en ekstra. Her kan vi så se, at Divideret. ja, vi kan ligesom dividere ind på hvert led, fordi at vi har delta x i alle vores led heroppe. Så det bliver a delta x plus 2 af x plus b. Vi har tilbage, og når at, delta x eller a delta x går mod 0, der skriver man jo så bare delta x, fordi hvis det går mod 0, så vil a jo også være 0. Ja, det ligesom skal give 0, når man ganger det sammen. Det er grænseværdien, vi finder nu. Ja, og det vil så blive til vores 2ax plus b, som også var det, vi fik differentieret vores formel til, så er det bevist. Præcis. Jeg vil bestemme differencekvotienten ved hjælp af tretrinsreglen ved vores formel, som er givet ved f for x er lige med 1 divideret i x, og differentialkvotienten af det er så f mærke af x er lige med minus 1 divideret i x i anden. Og vores funktion den ser således ud til at beregne differencekvotienten. Ja tak, så skal vi have indsat vores funktion på x'ernes plads, og den ser sådan ud, 1 divideret i x. Så det vil jeg gøre nu. Og det næste punkt, vi så er nået til, det er at reducere det her udtryk. Og det gør os ved først og fremmest at finde samme nævner. Ja, tak. Så her der vil vi gange x på, så vi kan få x parentes x plus delta x, og det samme vil vi gøre herover, hvor vi bare vil gange x plus delta x, eller vil sætte det på i både tæller og nævner. Så 1 gange x, det giver x. Og her vil vi så gange, eller lægge x plus delta x, som der skal stå her, til på begge sider af lighedstegnet. Eller ikke lighedstegnet, af brøkstegn. Vi skal lige x først. X plus nu skal vi så have trukket den her brøk fra den anden brøk, og det gør vi sådan her.
delta x. Ja, parentes slut. Nå ja, parentes slut selvfølgelig. Her ophæver vi så parentesen, så vi kommer til at se. Sådan her ud. Og vi venter lige med at ophæve den nederste parentes. Så har vi x minus x, det giver os ingenting, så vi har minus delta x divideret i så kan vi ja. Så har vi jo stadig vores delta x hernede, som vi også skal huske at dividere med. Men her kan vi så rykke det her ud, fordi der faktisk står gange minus 1, hvilket man ikke behøver at opskrive, men så kan vi skrive det ud på den her måde. Så der kommer til at stå delta x gange minus 1 divideret i x delta x. Og på den måde har vi fjernet det sidste, vi skulle dividere med. Så nu har vi det her stående tilbage. Og delta x. Så kan jeg lige udskrive den her parentes. X i anden plus. Ja, det vil så være x i anden. Og så vil minus 1 stå over, fordi delta x er jo vores grænseværdi, som vil være gående mod 0. Og dermed bliver vores differencekvotient så, vores differentialkvotient så det, som vi også har beregnet til op i f-mærke x.